endelig kan vi fortælle jer, hvad det er, vi har gået og arbejdet på i sådan 100 år. Yeah. Og vi er mega excited, og det er virkelig sådan en hjertesag for os. Så vi håber, at I er med på ideen, og at I føler, at det er lige så fedt og rart og dejligt, som vi synes det er. Ja, det er virkelig noget, vi har brændt for. Noget, vi brænder om at snakke om og dele med jer og, vise. Mm. Hvad det hedder, mig og Camilla har startet sådan vores venskab på sådan en lidt mere professionel måde. Vi startede med at lave nogle videoer sammen for Sephora. Mm. Og så sidenhen blev rigtig gode veninder. Det er altid dejligt. Vi klikkede dejligt. Rigtig godt. Mm. Og hvad det hedder, kom til at snakke om det her med at hjælpe folk med at sådan lave makeup på hverdagsbasis. Mm. Og hjælpe folk til at kunne alle de her små tricks, som man bruger i hverdagen, som ikke nødvendigvis er en makeup artist uddannelse. Sådan det her med at fremhæve alt det ved dig selv, som du godt kan lide, eller ja. Proppe en farve på, så får dig til at føle på en bestemt måde, eller sådan alle de her ting, som vi selv har følt med makeup, ikke? Ja, altså sådan du ved. Jeg synes også, det er vigtigt, det der med egentlig at forvente det her billede af, at vi skal tilpasse os beautyverdenen og den her fashionverden, men vi skal vende den om sådan, så det faktisk er den, der skal tilpasses os, fordi vi er gode nok, sådan som vi er. Uanset hvad, uanset om du har akne, eller er stor eller lille, ja. Eller hvad end dine sådan, issues er, du er stadig... Okay. Nej, true. Uanset hvordan du ser ud, og uanset hvordan du er ledet, så er du god nok sådan, som du er. Det vil vi rigtig gerne sætte fokus på, og rigtig gerne hjælpe til ligesom at embrace det bedste ved dig. Ja, sådan ikke det her med, at du skal prøve at være en anden, men at du skal være selv. Den, du er. Altså, og mig og Camilla har været rigtig expressful og bruger meget makeup og sådan kan bruge mange farver. Og ja, altså sådan, så på den måde har vi selv brugt makeupen til... Ja, altså makeupen har været en kæmpe del af, hvad for en rejse jeg har været på. For det første så har den tilladt mig at være kreativ i hverdagen, som har givet mig et helt andet frirum end det ville have, hvis jeg ikke havde brugt makeup. Så... For mig betyder makeup rigtig, rigtig, rigtig meget. Altså sådan også på et følelsesmæssigt niveau. Helt enig. Og hvad det hedder, vi ser bare. Det vi ser er, at der er en masse af jer, der sidder derude, som har svært ved de her sådan små ting. Det man lige hurtigt gør for at rette på eyelineren, eller det man lige hurtigt gør for at sætte foundationen, eller altså alle de her små ting, som er hverdagsbaseret, og som man har brug for hjælp til. Og det er det, vi rigtig gerne vil gøre. Og hvad det hedder, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige sådan. Nej, men det er jo så rigtigt, altså vi vil bare gerne give jer vores bedste tips og tricks til, hvordan I kan blive så skønne som overhovedet muligt, og ligesom lære de her små tricks, som lige gør, at det bliver lidt ekstra i hverdagen måske. Ja. Så det, der kommer til at ske, det er, at vi starter et makeup kursus hus. Det bliver sådan et skønhedshus. Ja. Det kommer til at hedde da-da-da-da-da-da-da. LC Beauty Lab! Yeah! Og det kommer til at være sådan små kurser, som er rigtig varme og intime, og hvor man kan ligesom, hvor vi kan vise jer, hvordan man gør sådan... Min datter, hun ligger lige hernede. rigtig varme og sådan venskabskurser. Ja, det skal være hyggeligt, og det skal være sjovt, og det skal være baseret på bare at have det skide godt, og ligesom at finde de bedste sider. Og ture stille spørgsmål, og sige sådan, det der, det forstår jeg ikke. Ja. Og en ting, som jeg har lært rigtig meget ved makeup, er, at det ved at lære at lægge makeup, er også at lære at rette op på de fejl, man laver. Ja. Fordi man laver dem on a daily basis. Øvelse gør man mester, og sådan er det jo med alt i livet, men især med makeup, ikke? Altså, vi har jo brugt... God knows how many years, ikke? Til ligesom at oparbejde det, vi kan nu. Yeah. Så virkelig, man skal aldrig nogensinde være bange for at fejle, fordi man lærer sine fejl. Og det er så vigtigt at være i et miljø, hvor der er, man også tør at fejle, hvor man tør at eksperimentere, fordi det er sådan, man lærer. Ja, yeah. Og det er det, vi rigtig gerne vil skabe. Altså, også så vi ligesom kan møde jer og komme tæt på jer og være venner med jer og alle de her det ting. Ja, det skal være hyggeligt. Det, det, altså, det skal virkelig være på sådan en vennebasis, hvor man virkelig har det godt med at være der. Så LC Beauty Lab kommer til at være lige præcis det. Små enkelte kurser for jer. Det kommer til at være sådan basis makeup, glam makeup. Der kommer måske til at være nogle lynkurser, som er
eyeliner. Sådan, how to eyeliner, yeah. How to foundation. Ja, yeah. Alle de her sådan små ting, som er sådan det, man gerne lige vil næle, og gerne lige vil have de der små spørgsmål til sådan... Og man ser den der video op og sådan, åh, det kunne jeg ikke helt følge med i, og jeg har lidt spørgsmål om det, og hvilket produkt ville egentlig være godt for mig, fordi jeg har kæmpe meget erfaring. Jeg er self-taught makeup artist, og senere hen blevet uddannet gennem Sephora, så har makeup over det hele tiden, beauty over det hele tiden, og Camilla. Jeg har været uddannet hos Bobbi Brown som makeup artist, og ellers også bare autodidakt, og kender ligesom rigtig godt til makeup, og det med også at lave en ultra glam makeup, fordi jeg er gammel elitesportsdanser, så jeg altid er vant til ligesom at lægge makeup på mig selv, og virkelig skulle gøre altså et stort nummer ud af det. Ja. Og makeup der ligesom også holder. Exakt, altså, ligesom kan holde igennem sved og tårer og blod, sved og tårer. Ja, ja. Så vi har været en rejse igennem os begge to med makeup, og har ligesom lært nogle ting, som er lidt mere på hverdagsbasis, og det er på vennebasis, eller sådan, du ved, at du ikke behøver at gå ud og tage en makeup artistuddannelse, eller hvis du synes, det er svært at se de her YouTube-videoer, så, hvad det hedder, så kan du komme til os. Til LC Beauty Lab. Yes! Yeah. Ej, det er så godt! Det er så godt. Og hvad det hedder, det bliver også sådan noget med, at vi kan tage ud og, hvad det hedder, vi tager ud og holder foredrag omkring det her med beauty og sådan nogle ting, viser som sagt gode tips og tricks og sådan noget. Det kan jo som sagt være de små, men det kan også være de store kurser, som man kan lide. Og måske kommer der også nogle lidt større masterclasses. Mm. Nej, grundstenene i vores sådan, business, LC Beauty Lab, er sådan, du ved, intim, kærligt, varmt rum, som du virkelig kan lære sådan, okay. Og hvor du kan være dig selv i. Ja, det her gør jeg, eller det her føler jeg mig usikker på, eller det her kunne jeg godt tænke mig at teste af. Og det kommer til at udvikle sig, og så kommer der måske nogle flere ting hen over vejen. Præcis. Men det her... Det er vores, det er vores baby, og det er virkelig spændende, og vi glæder os rigtig meget til at dele det med jer, fordi det er virkelig noget, som vi brænder for, og noget, som vi måske også selv har manglet lidt, dengang, som vi, altså, dengang vi ligesom skulle lære med makeup. Jeg kan da huske, der var nogle gange, hvor jeg sådan var bange for at gå uden for en dør, hvis jeg havde en rød læbestift på, eller havde gjort noget andet. Yeah. Så det handler om at finde et miljø, hvor det er, man føler sig lidt mere sikker i at tage nogle, altså, tage nogle chancer og prøve noget anderledes. Ja, og ligesom det her med sådan at, at være... og turde være dig og sådan. Vi vil gerne Rose, hun rykker kameraet. Må bare så gerne være med. Rose vores kamera. nej, så vi er bare helt op at køre over det, har virkelig snakket meget om det, og det kommer til at udvikle sig. Vi har ligesom også oplevet en efterspørgsel på det. Jeg har i hvert fald altså sådan folk der spørger sådan, kan du ikke, kan jeg måske få dig ud til den her et eller andet og lære os noget, den her gruppe noget og sådan. Og det findes ikke rigtigt i Danmark. Nej. Vi er de første. Ja. Også fordi det er jo andet end bare at være en make-up artist og tage ud og lægge make-up, ikke? Altså der er så meget mere hjertevarme bag det. Ja, det kommer til at være os, der lærer jer, hvordan I skal gøre det selv hver dag. Altså så det ikke bliver... masterclasses er fede, men de kan også nogle gange være svære, fordi at man sidder så mange, og så står der en langt væk og ligger make-up på en model eller whatever. Og det er som om, du aldrig rigtig nogensinde får den der helt intime hjælp til, hvordan er det, jeg skal gøre for at få det til at passe til mit ansigt. Ja. Mange gange er der også altså en model, ikke? Så, så det er sådan, det er ikke så intimt, og det er ikke så personligt, hvilket vil sige, det er ikke altid, du får så meget ud af de her masterclasses. Vi har været til rigtig mange masterclasses, både Lærke og jeg, og mange gange så kan det godt være med til at give nogle inspirationskilder og sådan nogle ting, men det er ikke det, er ikke det der hjælper en til ligesom at, at videreudvikle sig selv. Så jeg tror, det er rigtig, rigtig godt, det er godt det er sådan initiativ til ligesom at give et nyt sted, hvor det er sådan, også kan lære. Og mig og Camilla kommer vidt forskellige steder fra i make-up'en, så vi kan nogle forskellige ting og stærkere på nogle forskellige områder, så det er bare perfekt match. Og vi kommer både til at holde noget sammen, men også hver for sig og så videre. Alt efter hvor og hvornår og hvad det er. Yes, helt sikkert. Så der kommer til at være en masse skræddersyet til jer. LC Beauty Lab for you. Og få dig til at sådan, være dig og, og ture udforske med make-up'en. Alle de her lækre ting, som vi virkelig sådan brænder for og rigtig gerne vil give jer. Altså, so we heard your prayers. We are here for you. And we love you so much. Fuldstændig. Det kommer også meget af, at vi elsker vores følgere og sådan noget, og gerne vil gøre en ting for dem. Vi vil rigtig gerne give jer noget tilbage. Ja.
Sidste ting, der er rigtig fedt ved de her kurser, det er, at vi har hver især haft masser af mennesker i hænderne, med masser af forskellige hud. Så de her spørgsmål med, når jeg er fedtet, hvad skal jeg så bruge? Eller jeg er rigtig tør, hvad for en puder er god til mig? Eller jeg vil gerne se mere dewy ud? Eller også bare det med at finde en rigtig farve foundation til en, der er meget, meget lys, eller en, der er meget, meget mørk i huden. Der har vi også tips. Ja, altså, der har vi nemlig. Ja, og det kommer til at blive et rigtig hyggeligt univers. Og det bliver bare helt fantastisk. Yeah. Så det var første video, og nu ved I, hvad vi har gået arbejde på. Det er LC Beautylab, og vi glæder os så fucking meget til det at komme. Det bliver så mega nice. LC Beautylab for you. Ses! Oh.